I
Der er oversvømmelse. Jeg kunne ikke finde den. Jeg skulle gerne mere finde den. Sved. Hør. Nu er det jo klart, nu løber der en masse ud.
Man mener, man har styr på det. Vi har selvfølgelig snydt det. Vi har lavet rundt i rækkefølgen og sidder ikke mindst på grund af, ja, faktisk i dagens udrykning, altså det er helt af regnet, men det er omfang i hvert fald. Så nu skal vi sætte vores kemikalie dykker ind i den her CD. Ja, det er ikke ligefrem bedre, at det begynder at rende mere. Nej, lige lidt op. Skal jeg prøve at få den her? Kan vi ikke? Jeg tror godt, at det godt kan følge med nu, hvis det er.
vi skal starte så op igen.